Hvad så, folkens? I dag skal vi spille noget CSGO, kan du se. Og vi skal spille noget CSGO og få nogle gode ting ud af det. Og så skal jeg nok finde ud af, hvordan senere hen, så skal jeg også lave noget andet og filme. Og så ser vi, hvordan det går med CSGO den her weekend. Eller den her uge med CSGO. Og hvem kan godt lide CSGO? YouTuberne. Og jeg kommer til at spille meget CSGO i den her video. Og den bliver lidt lang. Kan I se? Jeg vil ind i en bane nu, folkens. Og så skal vi skyde nogle folk derinde i banen. Og trille lidt rundt i CSGO. Så kan vi tage en sniperbane. Ja, vi tager det. Så mens den loader, så kan vi tale lidt om YouTube. Hvem er jeres yndlings YouTuber? Den mandige El, eller Versinger, eller Oliver The Killer? Og hvem er den bedste YouTuber indtil videre? Giv like, hvis det er mig, og hvis det er mandige El, så giv like. Jeg elsker ham. Han er min fan. Og hvis han ser den her video, så hvis du ser den, så giv et like. Og så vi kommer til at spille lidt CSGO den her weekend. Eller ikke weekend. Jeg er nu den færdig, så vi kan se. Skal vi lige gå lidt rundt og skyde nogle folk. Jeg ved godt, det er lidt sløret, venner. Så lige nu kan i den her video, der vil vi skyde lidt om. Lige nu kan du se, at jeg sigter. Og der var lige en god der. Og den her video, husk, I skal give mange likes, hvis jeg er god i CSGO. Og hvis jeg er dårlig i CSGO, så giv et dislike. Og skriv, hvorfor I disliker i videoen. Og dem YouTuber, hvis I ser med, som Morten og sådan noget, så skal jeg nok finde ud af, hvordan man optager igennem CSGO. Så skal jeg nok finde ud af, om jeg kan.
Vi triller lige her. We have one enemy left. Og hvis I vil se mig i en anden bane, så giv et like. Og der skal være 100 likes, så laver jeg en ny video. Helst. Status. Eller 2, så laver jeg en ny video. Og jeg har nemlig ikke fået nogen likes endnu. Dem der ser med. I må gerne like, hvis I kan lide videoen. Og hvis I ikke kan lide videoen, så dislike. Den bliver lidt lang, den her video. Jeg ved godt, jeg har lige sagt det. We're clear. Ups. Nu vil jeg stoppe videoen og se, hvordan det lader sig gøre. Hej!